Jeg står her i Grenaa Havn sammen med Peter Niemann fra Fornæs, og I har fået et stort skib ind. Det er vel nærmest en færge? Det er en bilfærge, der sejler med nye biler. Den er åbenbart blevet for lille til den, så de har valgt at ophugge den simpelthen. Den er bygget i 1994. Det er det sidste nye moderne. Alt udstyr er det sidste nye. Alt er fornyet inden for de sidste 5 år. Hovedmaskinerne er nye. Alt er nyt i en. Og skibet det ligger som nybygning, men det kan I selv se. Men man har valgt tærpukning. Og det er jo fordi, hvis man sælger sådan et skib på det frie marked, måske til et antal millioner, så vil de komme til at konkurrere med en selv, når de har bygget en nybygning, og det vil være tåbeligt. Så er det meget bedre at hugge den op. Derfor er han kommet her til Grenaa. Ja, nu siger du, at den har sejlet med nye biler, men hvorfra og hvordan? Den har sejlet meget på Bremerhaven, Cuxhaven, England, Drammen i Norge og Sverige, og så ned i Østersøen. Den har aldrig, i mit kendskab, har den ikke været længere væk. Men uafbrudt til last. Vi kan jo se, når vi går ind på reporteren, der kan vi se, at den har lastet den ene dag og losset den næste dag. Den har virkelig arbejdet. Hvor stort er det skib? Skibet den har 7 dæk. Den kan tage biler på. Den er 120 meter lang og 19 meter bred. Og den tager mellem 800.000 biler ad gangen. Er det en af de største, I har haft tog på? Nej, vi har haft en, der har den her, den er 120 meter. Vi har haft en, der var 150 meter og vejer 6.000 tons. Vi kan tage den op til 6.000 tons. Og der er jo en speciel grund til, at det er Grenaa, der får den. Den der speciel grund til, at den går til Grenaa, det er, fordi rederiet de forlanger det, vi hedder grøn ophugning. Grøn ophugning, det er, at vi skal følge EU-reglerne, og den kan ikke ophugges hvilket som helst sted. Vi skal lave rapporter over alt, hvad vi laver i skibet fra i dag. Sådan er det. Men de kan have absolut valgt grøn ophugning, selvom de kunne have fået mere foran ved at sejle til Tyrkiet eller andre steder. Men det her, det er EU-ophugning. Det er dejligt, at man kan sige, ansvarligheden den også eksisterer, når der er penge på spil. Det er rigtig dejligt at se. Og heldigvis, de fleste redere, de vælger at følge reglerne. Heldigvis. Så det kan måske være en chance for, at der vil komme lidt flere henvendelser til os med det grønne ophugning. Det håber vi i hvert fald. Det ser vi frem til. Ja. Tak skal du have. Ja, velbekomme. Nu spørger I til vores fine malerier her på kajerne. Det første, vi fik lavet, det er det, vi står her bagved. Og det skal jo forestille, når folk kommer af fra byen, at det ikke er en grå mur, de møder. Det skal forestille, hvad der er inde på pladsen. Det kan man se. Man kan kigge, gravmaskinmanden, han sidder her med saksen og klipper. Det er jo det, at det her, det giver. Den anden mur, der vi ser af ved vejen, der har de haft lidt mere frie hænder. Men der har man også sådan ligesom en historie på væggen, for ligesom også at fortælle folk, hvad der sker, og hvad der sker på havet. Ja, og det er noget med det er nogle graffitimaler? Det er graffitimaler, som er virkelig dygtige. De er fra Danmark og Sverige, dem der har malet den væg der. Det her, det er en dansker. Okay, det vil vi da godt at kigge på. Ja, gør det. Ja, det er godt. Godt. Tusind tak.